AT4'en, når vi hiver den frem, den er du bekendt med, ikke? Delvist. Delvist, super. Du kan justere den på pil op og ned med afstanden. Inden du skal til at rykke et skud af med den, så lige tryk genlad for, at du har preppet den lige nu, der har du den lukket. Yes. Så målet vi skyder på herude, det er nærmest til 72 ude til cirka 300 meter. Inden du skyder, kigger du lige over højre og venstre skulder og kontrollerer om din bagbevægelse den er fri. Så frem bagbevægelsen den er fri, siger du bagbevægelsen fri. Du kører på dit mål. Skud kommer. Venter lige et øjeblik, og så skyder du. Super. 4. Det er nydeligt det der. Hvad siger vi, 350? Den er på 326 meter. Og Fransen, det var egentlig et forsøg det der, jeg satte, selve granaten lige 10 meter mere, end der er ud til målet. Nej, jeg kan godt se, den lå lidt bagved, men du fik ramt startskiven derude. Men står han ikke også bagved eller sådan noget? I står på højre og venstre side af den. Nå. Det ses, du har inden fri. Og bliver fri. Skud kommer. Den gik over målet. Jeg skal bare lige sætte den her. Jeg kan ikke klare den igen. Ace, din tur. Yep. Du må selvfølgelig godt dykke direkte på målet. Tak. Og bliver fri. Skud kommer. Nydeligt. Og tager du 2 granater af typen FFV551 HEAT, også kendt som Una-granat. Og så tager du 2 granater af FFV441 HE, også kendt som Brisant. Nu så. Yes, så er I hive dysen frem og kigge igennem sigtemidlet. Yes. Og skud kommer. Nu du kigger på igennem dysen her, så kan du se, at der er en vandret linje. Og så er der en lodret linje. Når du peger på et mål, så kan du se, at der er et lille tal, der kommer frem. Det er det afstandsmåleren, der er aktiv. Nu så. Ude fra, hvis du tager fra højre og så ind mod midten, så vil du kunne se, at linjen den bliver brudt et par gange af et par streger. Og så stopper den ind mod midten. Og inde i midten, der er der så en lille bitte prik. Den lille bitte prik derinde, det er for at gøre det nemmere for os i spillet at finde midten. I virkeligheden, der er den her lille prik der i. Stregerne herude, den første store, det er til, hvis vi skyder på bevægelig mål, hvor den er i høj hastighed. Så er det så den første store streg, der vi bruger som reference. Hvis det er et mål, der kører med middelhastighed, så er det så 2 streg. Og hvis det er et langsomt kørende mål, så bruger vi der, hvor linjen den stopper. Nogle spørgsmål så langt. Super. Hula-granaten. Den er meget simpel Lås granaten i. Stil på afstandstrumlen. Og så er det afsted det går. Afstanden den sætter du også med pil op og pil ned. Fuldstændig ligesom bag papirerne. Er du klar til at skyde? Nu så. Jeg vil gerne se, at du laver et godt skud på til 72'eren derude. Ja, det er den retning, 210. Og bliver fri. Skud kommer. Den er jo stille derude. Nødvendigt. Når du skal sætte en procentgranat, der kan du sætte den på 2 måder. Du kan lave anslag på målet, og du kan lave anslag over målet. Hvis du vil lave anslag over målet, så det du gør, det er, at du låser granaten i, læser afstanden, så på din self-interact knap, der går du ind i set fuse. Målet herude der er på cirka 326 meter.
Så fusen, den sætter du på den afstand, du skyder på. Dit sigtemiddel, det giver du 50-100 ekstra. Sådan at den ballistiske bane, den kommer til at være højere, og granaten så vil flyve hen over målet. Men på grund af timeren i granaten, det er den lille ægure, så vil den automatisk eksplodere, når den er ude på korrekt afstand. Skud kommer. Nogle spørgsmål? Jeg sætter fusen til direkte på målet, og Yes. sætter afstanden til 50 meter over. 50 eller 100 meter over. Det er alt efter smag og behag og terræn. Modtaget. Du må skyde, når du er klar. Obviously. Skud kommer. Det var direkte på mål. Det der. Ja. Det var lige bagom dig. Næste vi skal i gang med, det er en røggranat. Når nu I skal skyde røg, så er der nogle forskellige måder, I kan skyde røg på. I kan vælge at lægge noget røg ud bag ved, lad os sige, den her 72 herude, for at afskærme ham, og så resten af hans deling, kompagni, hvad det her nu har, sådan at vi koncentrerer os om at nedkæmpe det her mål. Læg den direkte på målet for at blinde ham. Den her 72, den er i fuld gang med at flykke os fuldstændig til ukendelighed, så vil vi egentlig gerne have, at den holder op med det. Så høj ud der for ham. Og vi kan så også vælge at lægge røgen før målet, sådan at vi blokerer området mellem os og fjenden. Forskellen på at lægge røg på målet og før målet, det er, at hvis det er et stillestående mål, så er det skide godt, fordi så kører han ikke ud af røgen. Det er altså den ulempe, at det kan godt være, at vi blinder ham et øjeblik, i et tilfælde af en 72, men han kan så vælge at køre ud af røgen. Hvis vi lægger røgen mellem os og målet, så har vi lidt mere handletid. Vi må gerne tage 2 røggranater hver. Der må skydes. Max, skal vi prøve for. Obviously. Der blev stræk. Ja, Skud kommer. hen i den sidste tredjedel. Kommer. Den der er klar. Vi tager bare den tid, vi skal tage. Så bliver klar med, men vi tager bare den tid, vi tager. Det er noget på grund af, at han lige sætter med. Options. Og inden under options, der går I ind under jeres control. Og inden under controls, der går I ind under custom control. Er alle med så langt? Ja. Yes. Super. Den der hedder User Action 20, den allernederste, den finder I lige en knap til, eksempelvis højre control, hvis I ikke bruger den til noget andet, og bare ændre den til den. Ja. Yes, bare flanken og så ellers mod højre. Giv mig lige en klar melding, når I er klar på jeres User Action. Klar. Super. Hvis I tager og stiller op herovre ved kadeten en gang. Ja, det er et af de få tilfælde, hvor det at have en ret høj skydestilling, den er guld værd. Når nu vi skal dykke røg rettet til lys, så fungerer det lidt ligesom på sandgranaten. Man låser granaten i røret, stiller tempereringen til det, man gerne vil have den til, eksempelvis 400 meter. Så drejer man ellers kanonen op i cirka 45 grader. Sætter kiggeren op til 800 meter for at få så høj en bue på den som overhovedet muligt. Øjeblik. Men op i 45 grader for at få så høj en bue som overhovedet muligt. Og så ellers er afsted med den hjemmefør standard. Grunden til, at vi skal bruge den her User Action 20, det er fordi, at for de her danske køretøjer, der har vi den fordel, at vi kan kravle op på motorhjelmen.
Og det foregår ved, at man går hen til motorhjelmen, og jeg demonstrerer. Kigger ned på den. Trykker man på sin user action, får man sådan en object interaction menu frem. Og så står climb og AR-panel. AR-panelet, det skal vi ikke bruge, men derimod climb-funktionen. Og så sker det. Dut. Når man så står heroppe med dysen. Oppe i en stående skydestilling. Og så ellers op i cirka 45 grader. Så er man rimelig meget fri af jorden. Og så skulle man helst ikke få et ordentligt los i røven af dysen. Indenfri. Bagblæs fri. Skud kommer. Tre og 4 klar. 3, du må gerne skyde lys op, lige snart du kan se, den er lidt over horisonten. Jeg har skiftet til Ulla. Jeg har skiftet til. Så lige snart Ilum den ligger kort før horisonten, så skyder du Ilum op. Har det. Bagblæst fri. Skud kommer. Jeg er klar med næste Ilum, næste hold. Bagblæs fri. Skud kommer. You remember when I mowed your lawn? You come out with just a towel, towel, and the way it switch the spot over there, spot over there. She's all I want, and I waited for so long. Baby, can't you see you're just not the girl for me?